stiller dig op, så løfter du din dirigentstav, trækker vejret, og så sætter du den i gang. Og anslaget, det er rytmen. Og når du har anslaget, så kører orkestret. Du kan have violinerne, du kan have trommerne. Det vigtigste, det er, at du har rytmen. Du skylder mig 1.000 kroner! Jeg skrev og skrev, og jeg fik ikke en stavelse udgivet. De måtte jo have troet, at der sad en psykotisk udkantsdansker i en kælder. Jeg sad i 1790, jeg var ikke klar over, at det var 1979, at man skrev sådan noget knækproser om hår under armene. Jeg sad og skrev panerotisk naturmystik på verseform. Det slidte, det pergament, det tykt papir. Det dufter. Lad være med bare at skrive om at skrive. Læse om at læse, læse om at skrive. What's the story, morning glory? Jeg gider ikke høre på mere snak. For mig, der indeholder en sætning i hvert fald 4 elementer. En sætning skal kunne ses. Skriv med melodi. Det er melodien, der er følelserne. Så når du så har skrevet den perfekte sætning med den ene hånd, så skal du fjerne alle kunstgrebene, alle tricksene. Klokken er nu, så længe det varer, og indtil natten flyder over i mit blik. Stop. Bum. Håndkantslag. Sæt et punktum. Få en deadline. Bliv ved. Hold fast. Vær dig selv. Og kære venner, nu er nu. Det er ikke om lidt. Det er nu. Og sådan skriver man.